Vi skal nu bevise sinusrelationen for vilkårlige trekanter, som er a delt med sinus til a er lig med b delt med sinus til b er lig med c delt med sinus til c. I kender allerede sinusrelationen for retvinklede trekanter, som er, at sinus til en vinkel er lig med den modstående katete delt med hypotenusen. Ved at omskrive den her form kan man få, at den modstående katete er lig med sinus til b gange hypotenusen. I det her eksempel, der vil det sige, at lille a er lig med sinus til a gange lille c, og at lille b er lig med sinus til b gange lille c. Vi vil nu bevise sinusrelationen for en spidsvinklet trekant. Vi har trekant ABC, hvor højden h er indtegnet af trekanten. For at lave dette bevis, skal vi bruge sinusrelationen for de retvinklede trekanter, som står ude til højre i billedet. Vi vil nu udtrykke h ved hjælp af vinklerne i trekant ABC. Højden er lig med sinus til a gange lille c. Ligeledes er højden lig med sinus til c gange lille a. Vi kan sætte de to ligninger lige hinanden, da de begge er lig med lille h. Sådan får vi, at sinus til a gange c er lig med sinus til c gange a. På begge sider af lighedstegnet deler vi nu med sinus til a, og vi deler også med sinus til c. På venstre side af lighedstegnet går sinus til a ud med hinanden, og på højre side af lighedstegnet går sinus til c ud med hinanden. Derved får vi ligningen c delt med sinus til c er lig med a delt med sinus til a. Dette er en del af sinusrelationen for den spidsvinklede trekant, men vi mangler at få vinkel b og siden b ind i formlen, så den skal vi prøve at beskrive nu, stadigvæk udtrykt ved højden h. H er lig med sinus til b gange lille a. Højden er også lig med sinus til a gange lille b. Igen kan vi sætte de to ligninger lige hinanden, da det begge giver h, og vi får, at sinus til b gange a er lig med sinus til a gange b. Igen dividerer vi med sinus til b på begge sider af lighedstegnet, og ligeledes sinus til a på begge sider af lighedstegnet. På venstre side af lighedstegnet går sinus til b ud med hinanden, og på højre side af lighedstegnet går sinus til a ud med hinanden. Sådan får vi, at a delt med sinus til a er lig med b delt med sinus til b. Vi har nu to ligninger, som er en del af sinusrelationen for de spidsvinklede trekanter, som vi kan sætte lig med hinanden. Og det er, at a delt med sinus til a er lig med b delt med sinus til b, som er lig med c delt med sinus til c. Dette er sinusrelationen for de spidsvinklede trekanter, og dermed har vi bevist det. Således er sinusrelationen for en spidsvinklet trekant altså a delt med sinus til a lig med b delt med sinus til b er lig med c delt med sinus til c. Nu kender vi så sinusrelationen for en retvinklet trekant og sinusrelationen for en spidsvinklet trekant. Spørgsmålet er nu, om denne sinusrelation også gælder for en stumvinklet trekant. Det prøver vi at bevise nu. Vi har igen en trekant A, B og C, hvor højden h er tegnet af. Igen skal vi bruge sinusrelationen for en retvinklet trekant. Vi skal nu også bruge den regel, der siger, at sinus til en vinkel er lig med sinus til 180 minus en vinkel. Denne regel skal vi bruge senere. Vi vil igen udtrykke h ved hjælp af vinklerne i trekant A, B og C. Højden er lig med sinus til a gange c. Vi skal nu beskrive den vinkel, som er vinkel C i trekanten B, C og H. Her skal vi bruge den regel med, at sinus til en vinkel er lig med sinus til 180 minus en vinkel. Det vil altså sige,
ligesom der står ude i højre side, at sinus til c er lig med sinus til 180 minus c. Denne regel bruger vi nu, når vi skal beskrive h. Således at h er lig med sinus til 180 grader minus c gange a, eller at h er lig med sinus til c gange a. Da vi nu igen har to ligninger, som er lig med h, kan vi sætte disse lig hinanden, og vi får, at sinus til a gange c er lig med sinus til c gange a. Ligesom i eksemplet før, hvor vi beviste sinusrelationen for spidsvinklede trekanter, dividerer vi nu med sinus til a på begge sider af lighedstegnet, og vi dividerer med sinus til c på begge sider af lighedstegnet. På venstre side af lighedstegnet går sinus til a ud med hinanden, og på højre side af lighedstegnet går sinus til c ud med hinanden. Derfor ser ligningen således ud, at c delt med sinus til c er lig med a delt med sinus til a. Igen har vi en del af sinusrelationen for retvinklede trekanter, sinusrelationen for vilkårlige trekanter, men vi mangler stadigvæk at få udtrykt denne ved hjælp af vinkel b. Det skal vi gøre nu, stadigvæk udtrykt i højden. Højden, altså h, er lig med sinus til b gange a. Ligeledes er højden h lig med sinus til a gange b. Igen kan vi sætte to ligninger lig med hinanden, og igen dividerer vi med sinus til b og sinus til a på begge sider af lighedstegnet. På venstre side af lighedstegnet går sinus til b ud med hinanden, og på højre side af lighedstegnet går sinus til a ud med hinanden. Derved får vi ligningen a delt med sinus til a er lig med b delt med sinus til b. Da vi nu i de to færdige ligninger har skrevet a begge steder, kan vi nu sætte disse to ligninger lig med hinanden, og får at a delt med sinus til a er lig med b delt med sinus til b er lig med c delt med sinus til c. Dermed har vi nu bevist sinusrelationen for en stumpvinklet trekant. Vi har nu bevist sinusrelationen for en retvinklet trekant, sinusrelationen for en spidsvinklet trekant og sinusrelationen for en stumpvinklet trekant. Da sinusrelationerne er de samme og gælder i alle tre former for trekanter, kan man sige, at sinusrelationen for en vilkårlig trekant er, at a delt med sinus til a er lig med b delt med sinus til b er lig med c delt med sinus til c.